Hej YouTube, i dag skal vi vise M's ansigt på grund af, at vi har fået 5 subs. Grunden til, at vi ikke lige kunne være sammen, er, fordi vi ikke havde tid eller sådan noget. Og så har jeg også en ven med, som er A-Anders, som er min ven. Meget god ven. Og det der, det er så M. Hej. Og det er A. Vi vil faktisk også gerne vise noget andet. Det er, at vi skal installere too many items. Men A, han vil lige tage den, men vi klipper lidt i det så. Det var bare det. Nå, og her er vi så. Du går herop og trykker noget, der hedder skip ad. Og jeg skal nok lige sætte link i beskrivelsen. Så trykker du herned, og så åbn. Godt. Og så får du så det her frem. Og så kommer lige det der. Og så lukker du bare det her ned. Og så går du herned. Og her er det meget vigtigt, at du skriver det her. Procent. App. Data. Procent. Så går du ind på noget, der hedder roaming. Så går du Minecraft. Bin. Så står der sådan noget, der hedder Minecraft hernede. Og du skal nok også have WinRAR, og det skal jeg nok også sætte i beskrivelsen. Men. Og så trykker du på WinRAR Activation, og så kommer det der så frem. Og så, som I kan se, så har du, altså hvis du ikke har nogen mods eller noget, så står der kun classes og alt muligt. Men så tager jeg det her, og så er du tager dem alle, og så er du tager dem over herover. Altså, jeg ved ikke helt om I så det, men... Og så nu burde den virke, men først så skal jeg slette noget, der hedder meta-inf her. Min ven, han skal nok lige zoome ind, så... Noget, der hedder meta-inf. Der trykker du højreklik, og så går du ned på noget, der hedder delete files. Trykker du der, og så ja. Og så burde den virke, så nu må jeg gerne krydse alt det her, så lad os se, om det virker. Undskyld, hvis vi lige filmer det her, det er fordi, at vi så også lige skulle vise en ansigt, så det var godt nok. Men så går du ind på spillet alene, altså bare din verden og det der, du ved. Og så det er så vores awesome verden, som I kan se. Og så er der så too many items herude. Og så er det jo rigtig godt, men vi vil lave en video, hvor vi kan se hele vores verden, fordi den er faktisk pænt fed, men det var i hvert fald det, så... Inden vi lige stopper videoen, så skal jeg lige sige noget, at jeg ved det ikke, men måske vil vi lave en video om hele vores verden. Ja, hele vores verden, som jeg så også sagde før. Og så og så vil jeg også godt vise nogle kommentarer, nogle unboxing, som jeg også selv har lavet, men det var simpelthen bare det, jeg skulle sige, men hej. Skulle vi